Så blev det søndag på tankstationen i Skovshoved, ved siden af Olivers Garage, som caféen inde i tankstationen hedder. Det er jo her, bilmagasinet holder Supercar Sunday hver søndag fra 10 til 12. Også i dag her i Skovshoved, hvor vi igen har et bredt udvalg af rigtig fede biler. Vi har godt vejr, og det betyder meget. Jeg kan afsløre, at sidste søndag der var det lidt sløjt med fremmøde. Der var faktisk kun 5 biler. I dag tror jeg, vi er oppe på omkring 40 biler alt i alt rundt omkring her. Det er jo bare en tankstation. Alle kommer, som de lyster, og kører igen, som de lyster. Der kan være lidt forskelligt. Men i dag, som sagt, rigtig fint fremmøde af mange forskellige biler her. I dag har vi en del Ferrari'er. De var ikke med sidste søndag, hvor de var til 70 års jubilæum. Bilmagasinet, det er jo mig i dag. Vi er kommet i Golfen her. GTI'en. En faceliftet, som vi har brugt til en historie, som du kan læse i det nummer af bilmagasinet, der kommer ud nu. Hvor den har været med på en længere tur til Norge. Den har fået en ven i form af en ikke faceliftet GTI her. Vi har også i dag besøg af Lamborghini, en sjov Integrale herover, Lancia Delta Integrale. Masser af sjove biler, og det er simpelthen så fedt bare at gå rundt og kigge og chatte med alle, der er. Hvis du har lyst til at være med, så kig forbi på næste søndag, hvor vi gør det hele igen. Jeg håber, vi ses der. Hej.